Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. I dag skal jeg sy en hyggelig lille bamsedragt. Jeg kalder det en bamsedragt. Det er sådan en lille køredragt, puttedragt i en babystørrelse. Det er Minikreas mønster, der hedder 10550, jeg har brugt som udgangspunkt. Og det er sådan en dragt, der er nemt at putte ungerne i. Der er ikke lynlås og knapper og alt muligt. Den bliver bare lige slået over og bundet med en lille sløjfe. Det, jeg har lavet den i, det er sådan en uldflis, en ren uldflis, som er hyggelig og blød og lækker og giver en god varme til, når man skal ligge og sove ude i barnevognen for eksempel. Den er lavet i et lag, der er ingen for i, og den er med ribkanter, og så er den kantet med skrubben rundt i kanterne hele vejen rundt. Så det er faktisk ikke så svært at sy sådan en heldragt. Men lad os prøve at se, hvordan det foregår. Det, jeg har startet med, det er, at jeg har klippet delene med 1 cm sømmerum, som mønstret her beskriver. Der er en hætte, og der er et forstykke, og der er en ryg. Så ærmerne er simpelthen klippet ud i sådan en flagermus-fasong. Der er lige nogle vigtige markeringer, man skal huske. Her har vi forstykket, og man skal have markeret, hvor bindebåndet skal sidde, både herude i forkanten og herinde under armen. Og så har vi et midtfor samlemærke hernede i skridtsømmen. Og på hætten har jeg også markeret skuldermarkeringen. Og når jeg siger markere, så er det simpelthen ved, at jeg klipper sådan et lille halv centimeters hak i sømmerummet. Fordi det forsvinder ingen steder, hvis jeg havde brugt kridt eller tus eller noget. Det ville hurtigt drukne i det her flis. Så klip sådan et lille hak på maks. En halv centimeter. Og det har jeg så også gjort i ribkanterne. Der har jeg også lige markeret halvvejs. Altså lige foldet dem sådan her. Og så lavet en lille markering her. På både fødder og ærmer. Det jeg vil starte med at sy, det er simpelthen lige det bindebånd, der skal sættes i og få lukket forstykkerne med, fordi det skal vi have klar til at kan putte ind langs med skrubberne. Så jeg har valgt sådan en almindelig skrubbånd her i de der cirka 2 cm bredde, når det er foldet. Og den skal jeg så simpelthen lige have foldet sammen og stukket hernede igennem, så det bliver til en lille bindebånd. Jeg folder simpelthen skrubbåndet sammen her. Og så skal vi lige køre en smal stikning ud i kanten af skrubberne, så vi på den måde danner vores bindebånd. Jeg har lavet bare en vilkårlig længde her, fordi den vil jeg hellere tilpasse, når den er syet på, og jeg kan se, hvor meget jeg har brug for. Der skal jo ikke være for meget, der hænger og dingler på sådan en sovedragt. Det skal kun lige være det, der skal bruges for at binde den sammen. Men kører lige sådan en fin, smal stikning herned på skrubberne, så vi ligesom danner en lille form for snor, der skal bruges til at binde med. Så fik jeg produceret mit lille bindebånd her, og så er vi klar til at begynde at sy dragten sammen. Vi skal starte med hætten. Den skal syes på op i toppen og ned langs midt bag. Det er hernede, jeg har mit skulderhak. Det er hernede. Så altså midt bag og toppen af hætten. Og så skal jeg sy skulderærmesømmen her. På dragten, altså for- og bagstyk, har jeg lagt sammen ret mod ret, og skal sy de 2 skulder ærmesømme her. Og jeg vælger at gøre det på en overlocker. Det kan også sagtens gøres på en symaskine. Stoffet her er jo ikke noget, der travler super meget. Men lad os lige se, hvordan jeg indstiller overlockeren. Jeg laver altid lige en lille prøve i det materiale, jeg skal sy i, og jeg kan regne ud her i den her vamsede udgave, der skal have en lang stingelængde. Så jeg sætter den op på 4, og så er det en god idé at have et løst trykfodstryk, altså den skal ikke trykke for hårdt sammen, så får jeg en bulet søm. Så jeg sætter mit trykfodstryk helt ned på 1 eller på det laveste. Så ser vi lige, hvordan sømmen den ser ud. Så jeg kan mærke her, den har godt trav, og jeg lægger mærke til, at stoffet kommer lige ud af maskinen, så differentialen står også rigtigt. Den har jeg herude.
Og så har jeg en fin overloksøm her. Lukker godt sammen, når jeg åbner op. Og maskinen har ikke svært ved at komme igennem, fordi jeg har den lange stængelængde. Så er vi klar til at sy. Så fik jeg overlocket hætten i bagsømmen og i toppen. Og de her skulder ærmesømmen. Så skal hætten sættes på op i halsudskæringen. Og der placerer jeg midt bag sømmen, her midt bag på nakken. Og så har jeg mine skulderhak i hætten her, og de skal passe med skuldersømmene. Og så skal den flugte helt ud til forkanten af dragten. Og den søm skal så også syes sammen nu. Og det, man skal være opmærksom på, det er, når vi starter herude i sådan en spids her. Så der, hvor sømmen skal passe, er en centimeter inde. Så man skal altså ikke lægge spidsen ind, så den passer med stofkanten. Fordi så får vi sådan en skæv overgang. Så ud med sømmerummet, så det passer der, hvor du skal starte med at sy. En centimeter inde. Og en anden ting, jeg lige er opmærksom på, det er, at mine skuldersømme, dem vil jeg gerne vende fremad, ind på forstykket. Midt bag sømmen følger bare syretningen. Det er sådan set ligegyldigt, om den vender den ene eller den anden vej. Og her var den anden skuldersøm, den skal også vende fremad. Og så er jeg klar til at sy sømmen sammen, så hætten bliver syet på forbagstyk. Så er hætten syet fast på forbagstyk. Og lige i denne her overgang, der synes jeg, at sømmen ligesom skal holdes fast. Så jeg giver det en stikning ned i for- og bagstyk. Altså jeg vipper sømmerum ned efter. Sæt din symaskine på en pæn god stængelængde. 3,5 for eksempel. Og så vipper vi sømmen ned i forstykket her. Og kører en stikning rundt i kanten. Hele vejen over til den anden side. Så fik jeg lige lagt sømmen ned her, så når man kigger ind, så sidder den ikke sådan og flapper rundt ved ansigtet. Og så skal jeg lige have vendt hættespidsen, så jeg putter lige pincetgrebet ind her med tommel og pegefinger. Og trykker rundt. Og jeg kan lige bruge kantudstopperen til sådan helt at få hjørnet ud. Det er jo sådan noget blødt stof det her, så det bliver jo ikke sådan sylespidst. Men sådan en lille fin top kommer der i hvert fald på huen her. Og så er vi klar til skråbånd. Og det er altså de to forkanter op over hætten og ned her på den anden forkant. Et langt stykke, der skal syes skråbånd på. Og vi starter her i bunden af venstre side. Og jeg lægger skråbåndet på ret mod ret og folder siden ud her, ud til kanten. Det passer med en centimeter bredde. Og så syr jeg i den rille, der er i skråbåndet. Og den syr jeg simpelthen på hele vejen rundt. I skal tænke på, at jeg sidder med et meget elastisk materiale og så et fast skråbånd, så man skal passe på ikke at strække ud i stoffet, så vil skråbåndet komme til at bølge. Så jeg sådan lige med let hånd lader stoffet falde på plads. Og så syr jeg simpelthen den hele vejen rundt om kanten. Og det går der ud af her med at sy skråbåndet på, men vi skal så lige huske, at herover i forkanten, jeg er her ved hætten og kommer ned, der har jeg min markering for, hvor jeg skal sætte bindebåndet ind. Så jeg placerer lige bindebåndet her. Og husk at få den med ind i sømmen. Sådan her. Så nu ligger den simpelthen lige her og kommer med ind i skråbåndssømmen. Så er skråbåndet syet på her i forkanten, og nu skal jeg altså vende om på vrangsiden. Så det skal simpelthen bukkes ind her. Og så skal vi sy det med en stikning ude i den brede side her.
samme tur rundt en gang til, og vi skal lige holde styr på bindebåndet, vi ikke kommer til at sy det fast et forkert sted. Så jeg sørger for, at kanten lige ruller rundt, at jeg kan se det uldne her. Så jeg er sikker på fra retsiden, at der er båndet væk. Og så kører jeg stikningen ud i kanten af skrupperne. Og tænk hele tiden over, at tingene følges parallelt ad, at det ikke kommer til at trække skævt den ene eller den anden vej. Så er der kommet skråbånd på hele vejen rundt i kanten, og vi har her på den højre side syet kantbåndet ind i forkanten. Og så skal jeg have placeret kantbåndet, der skal bindes her i sidesømmen. Og der har vi jo markeringen fra mønstret her. Og jeg har stadigvæk bare nogle rigelige lange bånd. Dem passer vi til, når det hele er syet, og så binder vi og passer længden til. Herover i den modsatte side, der vælger jeg at sætte et stykke knaphul til elastik i, og så skal der placeres en lille knap her. Så det vil sige sig, at det her stykke knaphul til elastik skal jeg have ind i sømmen og skal sidde herinde indvendigt på min markering. Så det er altså på vrangsiden, jeg placerer det her. Og igen også tilpasser jeg længden, når vi har markeret. Længden af elastikken bliver tilpasset, når vi har det hele syet sammen, så det kommer til at passe med knappen. Så på vrangsiden her, den ligger herinde, og på retsiden med bindebåndet. Og så lægger jeg nu det hele ret mod ret. Smut. Og så skal vi sy sidesømmene her og ned til benene i begge sider. Så fik jeg syet sidesømmene med elastikken her indvendig og bindebåndet herover i den anden side udvendig. Og så skal vi have samlet og syet den indre benesøm. Og der skal denne her ligge nederst, ret mod ret, den der har bindebåndet, og så den anden her øverst, når vi er her på vrangsiden. Og i og med det her samlingen bliver sådan lige et knudepunkt, så vælger jeg lige at sy det sammen på symaskinen først, så jeg har det her holdt sammen. Og så skal vi sy sømmen rundt her og herned til bagefter. Se, her har jeg lige været henover med symaskinen, fordi det er et knudepunkt, og de skal passe over for hinanden. Så jeg har simpelthen lige syet på symaskinen her, inden jeg går over på overlockeren og kører overlocksømmen. Så skrider der ikke noget fra hinanden. Så blev den syet sammen hernede i benen, og nu er det ved at ligne en fin lille dragt. Så skal vi have forberedt ribkanterne. Og de skal ligge sammen her. Jeg har markeringen for midten. Og så skal de syes på de lange leder her. Det her det er til hænderne, det er de små stykker. Og her har vi til fødderne. De er lige lidt bredere. Sådan her. Så de her fire sømme syr jeg, så jeg har ribkanterne, og så skal vi have dem puttet i. Så lad endelig dragten ligge med vrangsiden udad. Så har jeg her syet en fodrib, og jeg lægger dem lige sammen her, så jeg finder halvvejs punktet. Og her klipper jeg så et hak i min overloksøm, men det er vigtigt, at jeg ikke klipper min nåletråd over. Klipper jeg simpelthen lige ind til. Sådan at jeg kan vippe sømmen. Så nu putter jeg igen mit pincetgreb herind og vipper sømmen til den ene side her og til den anden side her. Så jeg ikke får det der klumpede sømmerum, der ligger ovenpå hinanden. Og så folder ribben sammen. Så får jeg altså en blødere overgang her og ikke sådan en knot i ribben. Det er jo de der små fine fødder og hænder, der skal ind i her, så de skal ikke få de der kraftige overgange. Så det her det er en fodrib. Og den her søm skal passe med min indre bensøm. Og så har jeg min markering her, der skal passe med den ydre bensøm. Så jeg har foden her, putter jeg ribben indeni, endelig altid ribben ind i det, der fylder
mest, det skal ligge yderst. Og så placerer jeg her min sømmerum ved inderbensøm. Og mit hak ved yderbensøm. Og så syr jeg en tur rundt herinde i ribkanten, hvor jeg strækker i ribkanten ud til stoffet. Så strækker jeg lidt i ribkanten. Over til markeringen. Den har jeg her, og den skal passe med sømmen. Og så kommer jeg rundt og møder min startsøm. Kører lige et lille stykke over. Og så fodribben sygt i. Sådan gør jeg også ved ærmerne. Så kom der ribkanter på fødder og arm. Og så skal jeg lige have tilpasset bindebåndene. Så jeg binder mig lige en lille sløjfe her. Sådan noget i den retning. Og så skal der lige være en lille ende, men ikke for meget, der kan komme til at hænge her og drille. Så jeg binder simpelthen bare små knuder over enderne. Det her er jo skråbånd, så det er ikke noget, der vil travle synderligt. Så lige inden jeg strammer knuderne helt til, så klipper jeg båndet til. Sådan at jeg lige kan få knuden godt helt ned til enden her. Sådan der. Og så skal vi have styr på knaphulsbåndet herinde. Den sidder herinde i sidesømmen, så jeg skal være sikker på, at dragten ligger ordentligt ud. Og så har jeg knaphullet her, som kommer til at passe med, hvor knappen skal sidde. Sætter lige en klips her, hvor jeg skal sy knappen i. Og så klipper jeg lige båndet til, for jeg skal lige lave sådan et lille ombuk her i elastikken, jeg lige syr på maskine. Simpelthen bare lige folder elastikken omkring. Bare lige en tur frem og tilbage her. Sådan, og så skal jeg lige sy knappen på her ved markeringen. Så tjekker vi lige, den passer her med afstanden i hullerne. Så kom knappen på. Og så er vi ved at være færdige med den fine lille bamsedragt. Af med alle tjavserne. Og så kan vi knap elastikken på her i knaphulselastikken.
Og det vil sige, at der så nu er en god evne, fordi det er elastik. Så det bliver ikke sådan et fast holdepunkt herinde. Og så binder vi den her udvendigt. Sådan der. Og så har vi en super lækker, hyggelig, varm bamsedragt at putte et lille pus i. Rigtig god fornøjelse.